Jamen, hvordan behandler man så sin vin korrekt? Ja, man skal være forsigtig, hvis en vin for eksempel har nogle år på banen. Den har ligget ned i mange år i en vinkælder. Det første, man gør, det er, at man tager den ud og stiller den op. Og sørger for, at hvis der skulle være bundfald, at det i hvert fald har lagt sig ned i bunden af flasken. Sådan, at man, hvis man ønsker at dekantere den for at frasortere det her bundfald, at man har bundfaldkontrol i bunden. Man sørger også for, at temperaturen stadigvæk holdes, så det sted, den står, skal den jo have en fornuftig temperatur. Når de to ting så er klaret, jamen så er det jo klart, at alt skal ske nænsomt, fordi der nu er grums i vinen. Og så nytter det ikke noget, at man begynder at shake vinen, eller hælder den i en karaffe tilbage igen. Alt skal ske nænsomt, specielt når der er nogle år på banen på vinen.